alle sammen, og velkommen til endnu en videokanal. Og i dag, der er det simpelthen endnu et map, som hedder Escape et eller andet theater, som betyder teater. Og det er Craners Escape Room, eller sådan hvad det hedder, eller Escape Map, som er blevet lavet af MCTSTS og Kian. Og vi har spillet et map før, vi har faktisk spillet to maps før af dem, tror jeg. Vi har spillet det der Dimension noget med Kit, MC Kit Bro, spillede vi det med, og så spillede jeg det også alene her for noget tid siden, hvor vi spillede det der et eller andet mine. Ja, der er i hvert fald lavet rimelig mange af dem her, og de bliver udgivet rimelig tit nu, så ja, hvis I gerne vil have, de er faktisk virkelig, virkelig godt lavet. Altså, de her mennesker, jeg ved ikke om dem her, men i hvert fald MC, TSTS og Kian, de er virkelig gode til at lave med sådan command blocks og alt muligt. Så ja, det er høj kvalitetsmap, som man siger. Okay, lad os bare starte her. Rush. Okay, starter om 3, 2, 1. Bum. Okay. Jeg skal komme ind i teater, står der. Okay. Efter et langt og kedeligt escape, eller langt og kedeligt forsøg på at flygte, vil du gerne have noget søvn, eller vil du gerne have noget stille, et eller andet sove, eller ja, alt muligt. Og så skal vi simpelthen bare, jeg tror vi skal, ja, komme ud, eller et eller andet herfra. Der er et eller andet her, der er en shulker box. Et. Ja, der står simpelthen et. Og hvad så? Så, okay, der er et eller andet herovre. Hvad er det her? Okay, hvad står der? Kig efter sorte bokse. Hey, det var en af dem der. Og så står der, find de tre numre. Vi har fundet et. Okay, hvad står der? Placeholder, don't remove this. Okay, ja. Der er sådan, der. Der er alt muligt, det er sådan en par pil. Skal vi lægge inderen her, eller? Ved du hvad, jeg tror bare, vi holder det her et tal. Og så kommer vi tilbage til det. Okay, hvad står der her? Bilen gemmer noget vigtigt. Okay. Bilen gemmer noget vigtigt. Den her bil. Gemmer den noget vigtigt? Knap. Hvad kan den her bil man gemme? Gemmer den et eller andet? Åh, der er en. Sådan der. Okay, det er to. Et, to. Gætter på, at der også er en tre. Okay, der er en eller anden grå beacon her. Åh, der er sådan en. Kan vi gå her? Åh, jeg kan ikke komme derind. Uden. Men det er der tøj. Jeg skal finde noget bedre tøj, står der. Okay, så det er mit tøj, der er noget galt med. Håh! Det er rigtigt, det var der også en af de andre. Så var der sådan, hvor man kunne... Det er rimelig godt lavet. Det har jeg i hvert fald ikke set før, det her. Det er rimelig originalt. Det kan bare lige... Og okay, parkour. Ja. Og hvad er der så her? Ja. Yeah. Okay, hvad er det? Husk den rigtige order, eller den rigtige rækkefølge. Oh god. Det kan jeg sgu da ikke huske. Kan man trykke igen? Okay. Der. Okay. Der. Jeg gætter på, at det var tegnet på, at det var forkert. Okay, kan man ikke sige? Jeg ved det ikke. Der. Okay, har den. Nej, det var ikke det. Okay. Nu har jeg den ikke. Der. Okay, jeg kan ikke huske den. Okay, hvad er det? Jamen, jeg kan ikke huske det. Okay, ved du, jeg har en idé. Jeg optager det, og så ser jeg videoen bagefter. Det er en god idé. Okay, jeg har den nu. Der. Nej, ikke der, okay. Okay, der. Okay, sådan, jeg har den. Skal der? Der. Okay, det var en anden lyd. Jeg er klar over, det er meget høje lyde. Og prøv at se, hvad jeg har gjort. Jeg har gjort sådan her, options, musik. Jeg har skruet ned på 1%, og alle dem her på 1%. De er på 1%, jeg kan ikke skrue længere ned for det. Det er alt der på 1%. Og alligevel, så er det virkelig højt i forhold til min stemme. Så ja, det er selvfølgelig ikke ret. Okay, lad os se. Okay, proper clothes. Okay, nu har vi fået sko. Hey, vi har fået sko, sådan. Okay, så nu har vi fået sko. Jeg ved ikke, om vi skal have det fuldt set. Det skal vi nok. Okay, ja. Og så er det... Jeg kan ikke gå. Yay! Så
sådan der. Åh, oh, måske der er den her. Skal man måske noget her? Det ved man ikke. Er der, oh, der er også en, der er også et skilt der. Ved du hvad, jeg tror bare, vi dropper ned. Jeg tror, det er bedst, vi dropper ned her. Og hvad står der? Den barken gemmer noget. Barken. Er den en bakke? Der er i hvert fald en kist her. Og oh, der er bukser. Kling. Bukser, sådan der. Nu har vi fået bukser og sko på. Hey. Okay, bakken gemmer noget. Der er noget i søen, ja. Den har jeg fundet, den har jeg fundet. Det var ligesom lidt langsomt, kan jeg ligesom... Okay, hvor er der en bakke? Jeg tror ikke, der er noget deroppe. Der er en bakke, der gemmer noget. Bakke? Er det den her? Er det deroppe, de mener? Er det den bakke? Eller hvad? Det er lidt... Nå, der er det en bakke, måske. Jeg tror, det er bakken. Det er det eneste sted, der lidt går lidt opad. Oh ja, den gemmer noget. Kan jeg trykke på sådan der? 3. Okay, sådan der. 1, 2, 3. Så lad os se nu. Måske herover så er der et eller andet. Okay, den gør sådan der, ikke? Skal vi så sige 3, 2, 1. Så er det sådan 1, 2, 3. Find 3 numre. Det ser ikke rigtigt ud. Måske det er 1, 2, 3 omvendt. Nej, den skal så stadig være der. Måske det sådan her. Så den her 3 her, og så 1 her. Hey, det var det. Oh, der er en kist. Og vi har fået det her. Sådan. Hey. Okay, 3, 2 ud af 3, 3 ud af 3. Okay, så der er kun 3 forskellige ting. Så det vil sige, jeg tror nu, kan vi godt komme ind hos MCTSTS. Hej MCTST. Okay, dresscode. Okay, ja, det er lige præcis det, jeg er på. Sorte sko, sorte bukser og hvid bluse. Det har jeg på. Okay, uden en ticket. Okay, han siger, at jeg ikke kan komme derind uden en billet. Og den, måske er den i min bil. Men jeg har lige kigget i min bil. Og men nu er der kommet en kiste. Okay, ja. Okay, ticket. Sådan. Det var der ikke før. Det er jeg sikker på. Der var ikke nogen før. Jeg har en billet nu. Kan jeg komme ind? Yep, det kan jeg. Nu kan jeg komme ind. Men jeg skal skynde mig, for det starter snart. Ja. Har du noget at sige? Og jeg er ked af det. Alle sæderne er taget i det her, de her stykke, som du vil hen til. Måske du er interesseret i at se premieren med vores nye andet show. Vores lidt mindre show. Den er derovre. Herovre, okay. Jeg vil nok hellere se det store, men nu hvor du siger det så pænt. Okay, det ser ikke ret ud. Det her, det lyder ikke ret. What? Vendig, det er virkelig højt. Det er virkelig højt. Er det bare mig, der synes, det er virkelig højt, det her? Det er nok ikke bare mig. Og vent, de siger, at det ser det er lidt mærkeligt, hvorfor der ikke er nogen gæster. Og så siger jeg, at ja, det ser lidt mærkeligt ud. Og så er der en eller anden stemme, der siger, at der skal bruge 2 frivillige. Der er så kun en af mig. Men så står der, at nu kommer der monstre. Og jeg skal skubbe alt ned i det rigtige sted. Oh, hej. Jeg skal skubbe alt ned i det rigtige sted. Hvad mener de? Ja, okay, de kæmper mod hinanden. Det er godt. Og der er et eller andet hernede. Måske kan man skubbe dem her. Kan man skubbe dem? Det kan man ikke. Man kan ikke skubbe dem der. Det kan man. Man kan skubbe dem. Det har lavet bare sjov. Okay, kan du lige gå? Kan du lige gå? Jeg har ikke noget liv. Jeg har ikke noget liv. Okay, så jeg skal skubbe alt ned i det rigtige sted. Jeg er død. Jeg har den her. Okay, jeg er levende. Okay, jeg skal skubbe alt ned i det rigtige sted. Ja, ned med den der. Okay, godt. Yes. Og så skal vi... bam. Nå, jeg selvfølgelig. Så gør den sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja, tak. Og så den her. Hvor skal den hen? Jeg ved det ikke endnu. Vi kigger lige. Den her. Det ved jeg heller ikke, hvor skal hen. Jeg ved ikke, hvor... Okay, den der. Den tror jeg godt, jeg ved, hvor skal hen. Den kunne måske... Eller måske det er den her. Hvis jeg skal på den her herhen. Herhen. Og det, okay, det kan den godt. Så vi gør sådan her. Bum. Bum. Og bum. Ding. Sådan der. Den sagde ikke noget ding, men altså. Nu laver jeg lydene. Nu siger den ding. Hvor skal... Okay, den der... Det var måske dumt. Det tror jeg var lidt dumt. Eller hvad? Jeg ved ikke, om det... Jeg tror, det er den her, der mere skal derover. Hvis jeg gør sådan her. Og gider du være sød og smut? Jeg er i gang med noget. Jeg er i gang. Nej, det er ikke det, der er mening. Det var ikke min mening. Men kan jeg skubbe 2 på en gang? Det kan jeg ikke. Vent, hvad der sket nu? Jeg bliver nødt til at reset. Dammit. Okay, så skal den her derned. Ja, okay. Han gør ikke noget. Han har ikke set mig. De kæmper stadig. Jeg tror faktisk lidt, de har uendelig liv. Jeg har prøvet at slå på dem, men der sker ikke rigtig noget. Okay, den her. Jeg kan ikke finde flere huller. Okay, den er i. Den er i. Den her, den skal... hvor er der flere huller? Der er ikke rigtig flere huller. Kan jeg finde flere huller? Der er et hul der. Og der skal det måske... Den her, jeg tror lidt, der skal der i. Så man lige gør sådan her, bum. Der.
og her, så skal den der i. Og herover der er et hul der, så hvis vi gør sådan her, bum. Og så skal vi gøre faktisk herfra, så gør vi sådan der op her, for det var det, vi gjorde forkert før. Sådan der, og bum. Og sådan der, Act 2 Forest. Okay, kiste. Der er et eller andet, der er et eller andet. Hvad er det? Okay, måske, jeg vil lade dig gå, hvis du, hugger alle træerne ned. Hvad er det der, der? Oh, der er der er en kiste der. Oh, der er en kiste. Nej, det var den forkerte. Der er også en kiste der, jeg kan lige se den. Jeg kan lige sådan, Kan jeg gå med den der kiste? Jeg kan se den, kan I ikke se den der? Er det bare mig? Er det kun mig, der kan se den? Håber ikke, det kun er mig. Der. Jeg er sådan der, oak sapling. Sapling. Ja. Okay. Er der, sugarbox. Fern. Så kom de også. Okay, det er en alternativ måde måske. Men det er da fint. Knap. Woo! Og så op. Få mig til toppen. Der er et eller andet der. Parkour tid. Sådan der. Knap. Yep. Det var måske dumt. Måske skulle jeg stille mig på et andet sted. Det ved jeg ikke. Et eller andet. Der er et eller andet der. Meget vigtig farmland patch. Ikke rør det. Men jeg kan ikke rigtig se der noget derinde. Måske, ved du, jeg tror bare, det jeg gør ikke, det er, at jeg bare trykker. Jeg skal bare trykke sådan i vildensky, bare trykke derind. Er der noget? Er der noget? Måske er det egentlig... der røg den. Er der et eller andet her? Den anden container gemmer noget. Gemmer sig nede under den... den som... Eller den, den der ikke er noget i. Kan jeg komme derop? Men I kan måske komme derop. Hvis vi lige prøver. Nej, jeg tror, der er... Nej, det er svært. Ej, der kan jeg da komme derop. Okay. En container. Der er færre... ja, så kom det ned. Okay, der er kun en tilbage. Der er en tilbage. Og det er det der farmland noget. Kan du ikke bare... Hvis jeg hopper på det, måske skal jeg hoppe på det. Okay. Godt klaret. Okay. Den sidste act. Act 3 nether. Måske er det den her musikdisk. Jeg er sulten. Giv mig Soul Sand 3 stykker. Okay, 3 stykker Soul Sand skal jeg give dig. Set me on fire. Hvad står der der? Spread fire. Fire spreads on wood. Ja, det er jeg klar over. Men ikke når der er sådan en blok imellem jo. Okay, den her kan vi lige... Ja. Og der. Og der. Jeg ved ikke hvorfor. Hvorfor siger det egentlig ikke noget? Har jeg bare taget total lyd fra eller hvad? Måske skal vi lige have på 1. Okay, musik skal nok ikke være... Jeg håber, man kan høre noget. Fire spreads on wood, ja. Der. Okay, vent. Tryk. Jeg fik wool. Kan vi læse gold block? Det er sådan der. Så skal vi have 3 gold blocks, ikke? Der. Jeg er dårlig. Jeg er så skrald jo. Det er jo helt sørgeligt, så dårligt jeg er. Okay, vi har den her. Vi kan sætte den. Spred. Sådan. Okay, det går nok hurtigt. For hurtigt tror jeg ikke, det spreder sig i virkeligheden. Men hvor du er, det er fint nok. Der. Og der. Der. Og der. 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 Dammit. Vi prøver igen. Vi kan prøve igen sådan der. Er I klar til speedrun? Der. Der. Nej, okay, vent. Nu er det speedrun. Er I klar? Der. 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 Jo. Yeah. Så bare dræb mig. Så dræb mig der nu. Så dræb mig der bare. Det er da ikke sjovt mere. Okay, vi prøver igen. Der. Der. Kiste. Soul sand. Ja tak. Et stykke soul sand. Hvad står der her? Dybt ned i de spikes, eller de pigge, gemmer der så treasure. Er der et eller andet hernede? Eller der står pigge. Et eller andet her. Der er et eller andet her. Der er sådan en. Soul sand. Ja tak. Ja tak. Og hvad så med den her? Hvad er der herovre? Soltaint. Jo tak. Sådan, nu har vi 3 stykker soltaint. Which is a potion ingredient? Er dem her? Det er nether ward. Nether. Hey! Jeg fik et stykke guld. Eller jeg fik et stykke træ. Okay, hej. Du må gerne få 3 stykker. Bup. Et, hvad hedder det nu? Et eller andet har åbnet. Der er et eller andet, der har åbnet sig. Mountain. Et bjerg har åbnet sig. Jeg skulle lige tage fat i noget. Et bjerg har åbnet sig. Det eneste bjerg, jeg kan se, det er det der. Men
Men jeg tror ikke, det er bjerget. Det er ikke særlig bjergagtigt. Det er ret småt. Rundt om her. Et bjerg. Er der... Flop. nej, jeg tror ikke, bjerg, det kan jeg ikke rigtig... har den været her hele tiden? Det ved jeg ikke. Det kan godt være, det er den, der åbner. Jeg har ikke kigget over. Yes, og så sæt mig en fire sådan der. Nu kan jeg gå, hvis du kan finde udgangen. Ja. Yeah. Og hvad er det her? Hvad farve er jeg? Umiddelbart er du rød. Men jeg tror lidt, det skal forestille at være sådan en af de der lamper. De der redstone lamps, som normalt er sådan gul. Men og den der, se, den er jo gul lige præcis. Hvad farve er jeg? Du er rød. Du er gul. Du er grøn. Du er blå. Okay, fedt. Escape successful, vent. Kom jeg ud? Er hvad? Fandt jeg ud? Er vi færdige? Er det det? Jeg synes også, jeg kan huske et eller andet om, at sidste, hvad hedder det, kan nu se det rigtige stykke? Er det muligt? Kan jeg se det rigtige stykke? Jeg kan tage dine ting i hvert fald. Det er da sikkert. Dem skal jeg have på. Jeg har mistet mit tøj. Det kan jeg godt mærke. Jeg frøs lidt, så nu skal jeg lige have dine ting på. Det må du undskylde, men ja, nu er det mig. Tak fordi I så mit map. Jeg er MCTSTS. Det er, eller Mac. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Men det er mig, der har lavet mapper. Jeg er faktisk blevet rigtig god til command blocks lige i øjeblikket. Så jeg har lavet rigtig mange maps. Så jeg har lavet en af de her maps. Og det, tak fordi I spillede mit map. Hvis I gerne vil spille mit map, så kan I bare kigge i beskrivelsen. Der er link til mit map. Ikke ham her map. Nej, ikke ham. Det er mit map. Ja. Så i hvert fald, så vil jeg bare sige tak, fordi I så har kommet med noget video. Hvis I kunne lide den, må I da meget gerne smide et like og subscribe. Og så er der ikke noget at sige, inden vi ses til næste video. Ej.